Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inde fra min kanal. Jeg står inde på noget nyt. Det her, det er modded Minecraft. Vi spiller inde på Duckcraft, som er Helteandens modded server. Der er faktisk hans modpack. Og der er 179 mods inde på den. Og der er simpelthen sat en server op til det. Der er nogle stykker, der spiller herinde på. Jeg tror, vi er 10 medlemmer lige nu. Og ja, jeg er kommet ind på serveren. Så vi skal have optaget noget herindefra. Vi skal have bygget noget. Vi skal have lavet noget. Vi skal i gang med nogle projekter. Men lige en ting, jeg gerne vil sige, inden vi starter, det er faktisk det, at der er startet rigtig, rigtig mange serier på min kanal her for nylig. Der er kommet Speedbuild. Der er kommet Freakyville Towny. Hvad er der mere? Der er jeg kan ikke komme på flere. Jeg tror der er en mere. Og så den her. Så der er en ny serie. Og sådan er det. Altså ja, vi starter nogle nye serier op. Og så kan det godt være der måske ikke bliver lige så meget af det andre. Men selvfølgelig så kommer der stadig videoer af det andet. Det er bare ikke så ofte med de andre, fordi at jeg laver sådan jeg udjævner dem lidt på en måde. Altså sådan, så der ikke kommer meget af det ene sådan. Så ja, stort set lige meget af det hele. Og så håber jeg at de fleste af seerne, de er glade nok. Men ja, skal vi ikke begynde at snakke lidt om den her modpack noget. Som sagt, der er 179 mods. Jeg er lige kommet ind på serveren i dag, faktisk for nogle timer siden. Klokken er næsten 12 om natten. Så ja, det er ikke så meget vi får lavet i dag. Dog er det fredag aften, så det er egentlig ikke fordi, at jeg skal så meget dagen efter. Og det er ikke fordi, at jeg har travlt. Og det er ikke fordi... GG. Det er egentlig ikke fordi, at jeg skal tidligt i seng eller noget. Så vi har tid til nogle ting. I kan se mit inventory. Jeg har ikke nogen ting overhovedet næsten. Jeg fik noget mad af Jens til at starte ud på. Og så er jeg egentlig bare gået lidt rundt og udforsket. Jeg vil gerne bo her, fordi der er sådan åbent og... Ja, nice. Så der vil jeg gerne bo. Skal vi lige gå over dem, der spiller herinde? Dem, som jeg kan huske. Jeg håber virkelig, jeg kan huske dem alle. Okay, der er 10 styks. Den ene er mig. Den anden, det er Top of the Gamer. Der er Jens. Der er den mandige el. Værsinger. Damisian, Helteanden selvfølgelig, Anden, tror jeg han hedder, det er, jeg kan ikke huske, jeg tror det er Damisians lillebror eller sådan noget, der er Kyn, Kyn Gaming, og den sidste, det er, hvem er den sidste, det er Kasper fra Nordic. Jeg var lige ved at glemme det, men Slice.dk er også en del af serveren. Så det er sådan de 10, der spiller herinde. Det er i hvert fald dem, som er med i Skype-gruppen. Som jeg har nævnt. Okay. Okay, det her det er farligt. Men i hvert fald, vi er 10 medlemmer, og jeg håber, at det er dem alle sammen, som jeg har nævnt. Så ja, jeg glæder mig til at skulle optage noget herinde fra, fordi jeg er ny til modpacks. Okay, fuck det her. Jeg er i hvert fald ny til modpacks, så jeg håber, at I må bære over med, at jeg måske ikke er den mest bedste til modpacks og sådan. Ja, men jeg tænker, at vi skal i gang med et eller andet, så det blev dag. Yay, brænd mere. Så ja. Og der er også lige en anden ting, jeg skal sige, som jeg lige skal huske at sige. Det er, at serveren er sponsoreret af Prima Servers, tror jeg den hedder. Der er i hvert fald link nede i beskrivelsen til dem. Samt links til alle spillerne inde på serveren. Så det er fedt.
Men ja, nu har jeg løbet rundt her i jeg ved ikke, om jeg har claimet det nu. Det er i hvert fald her, hvor jeg har tænkt mig at claim. Tror jeg. Jeg ved det ikke, men ja, nu har jeg snakket meget om sådan server og sådan noget, og jeg tænker egentlig, at vi skal til at i gang med noget herinde, så jeg glæder mig til at springe ud i et eventyr af 179 mods. Der står 179 mods og venter lige foran næsen på mig. Jeg kan bare ikke nå ud til dem, fordi at jeg er ikke pro mod spiller. Men I don't know. Jeg ved ikke, hvor jeg var hen med den her sætning, men i hvert fald vi skal i gang med noget. Ja. Yeah. Oho. Au au au. Så det første, som jeg undrer mig lidt over i den her modpack, det er, hvad fanden det her det egentlig er. Den står sådan lige ved siden af min base. Jeg synes, det er så meget sådan... jeg ved det ikke. Det ser vel på en måde sådan meget fancy ud. Men skal vi ikke prøve at se, hvad det er egentlig? Er det bare hate builds, eller er der rent faktisk noget? Måske der er et eller andet gemt ind i dem. Det ved jeg ikke. Alt kan vel ske i en modpack. Skal lige prøve at tage den ned her. Om ikke andet, så får vi da også noget halm ud af det. Okay, der er en zombiespawner. Stopper den af det der? Well, vi har en monster spawner. Så, yes, yes, wow. Kan jeg ikke zoome? Jo. Okay. Skal vi prøve at gå over og undersøge det. Der sker bare alt muligt herinde. Det er sindssygt så mange ting der er. Det er sådan. Altså jeg ved heller ikke hvad det der det er. Hvad står der? Meadows Hive. Og er der sådan en bikube eller sådan noget? Det tror jeg. Og jeg må ikke spise dem der. Wow. Well. Der er mange års hernede. Og et kæmpe træ. Og hvad er det her? Wow. Wow. Kommer det bare efter mig det her? Okay. Hvad? Okay. Nej, jeg dør. Nej. Okay, jeg tror ikke vi skal undersøge det her. Det er ret farligt. Så det må vi lige væk fra. Yep, langt væk. Lang væk. Det følger stadig efter mig. Okay, jeg håber altså ikke, det kan komme herover. Kan det det? Please. Okay, jeg tror ikke, der sker noget. Skal vi prøve lige at gå op og undersøge det? Tør vi? Var det det der? Jeg er ikke helt med. Okay, jeg tror, at vi er frelst for det her. så ja, der er rigtig mange ting. Og jeg tror, første step, som vi skal have gjort, det er at komme ned og mine en masse af de nye ores, og eller ikke de nye ores, men en masse af de ores, som jeg ikke kender til. Og en masse også basic ting egentlig. Vi skal bare have haft en masse materialer til at starte ud på, sådan så vi har noget at lave ud fra. Så materials and your... så viser den. Stencil table. Tool forge. Boom. Yes. Godnat. Ja. Smiley. Sådan. Så ja, der er i hvert fald en bog her. Der er nogle materialer nede under jorden. Tror jeg. Det er jo som sagt en modpack. Alt kan ske. Ej, jeg tror det er nede under jorden. Så ja, lad os begive os ned under jorden i en mine. Hvad er det her? Skal vi bare tage det egentlig? Hvad er det her? Haps. Fik nogle blueberry. Hvad mætter de? Det ved jeg ikke, vi er ikke sultne. Men lad os komme ned under jorden. Der er hele tiden ting, jeg bliver distraheret af. Så ja, vi må ned under jorden.
Så jeg er kommet lidt videre. Jeg har fået gravet et lille hul her, hvor jeg har fået sat en kiste op hernede. Og altså sådan en furnace og en crafting station hedder det. I kisten der har jeg lidt stof. Jeg har fået noget af Sjus, jeg tror han udtaler Sjus endgame. Yes. Ja, og så har han også sat sådan en her lektan op, som man kan højklikke på, tryk på den her, og man kommer så over til. Sådan der. Wow. Yes, så kommer man over til den her Nether Hub her, som de har lavet. Dear from Twilight. Yes, de har lavet sådan en hub her, hvor man kan teleportere over til alles huse. Der er Værsinger, der er Helte, der er Jens, der er Kyn, der er Anden, der er Mission. Han er her bare ellers som den super slice. DME, Nørdik, Topper og mig. Og herover, hvad er det vi har her? Det er Nether Twilight Forest. Bandet til at forfikse Crash. Ja, der er noget med noget Crash i Twilight Forest. Deep Dark. Er det den her? Portal to the Deep Dark. Den her portal, den har Jens vist mig, hvad der er herinde. Det er sådan, at der er faktisk ret farligt herinde. Men jeg vil lige vise det, fordi hernede, der er The Deep Dark. Og der skal man passe meget på. Fordi at det er rigtig, rigtig farligt. Og nu ser der nok måske lidt mørkt ud på videoen. Og det er også meningen, fordi det er jo The Deep Dark. Og man dør. Jeg er ret sikker på, at man dør, hvis man kommer ud et sted, hvor der er mørkt. Jeg ved ikke, skal vi prøve at hoppe ned? Der er jo vand. Ja, der er vand. Skal vi prøve lige at hoppe ned, og der stiger hele vejen op. Yes. Det er der. Jeg er ret sikker på, at man dør, hvis man går ud i mørket. Havde jeg hørt. Jeg ved ikke, om man instant dør. Skal vi lige prøve? Croucher vil lige så stille ud. Light level 2. Light level 1. Light level 0. Her der dør jeg. Nej. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men det sagde Jens i hvert fald, at det skulle jeg passe meget på i. For det er en farlig dimension. Så vi må hellere. Wow. Okay, det går lidt stærkt. Det er Dark Steel Ladder. Det kunne være, at vi skulle lave dem, når man skal bruge ladders. De virker ret effektive. Lad os hoppe tilbage til vores base. Eller base og base. Vi har sådan underjords. Eller underjordisk et eller andet. Hov, vent lidt. Hvad er det her? Åh, så er der lecterns. Okay, fint. Men nu hopper vi tilbage til huset. Og så lad os se, hvad vi kan lave. Fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne på opdagelse. Men det kunne være, at vi skulle vente med at gå på opdagelse til næste episode. Hvor jeg måske har sat mig lidt mere ind i det. Jeg vil nemlig gerne have lavet. Jeg vil ikke have lavet et hus. Jeg vil mere have lavet sådan en slags base. Det vil sige, at jeg skal have lavet en indhegning rundt om noget. Og så skal jeg. Der er en sej hat. Åh, der vil jeg have. No. Den er ret bad, den her hat. Så det yes. Og som I kan se, så har jeg så zombiehoved på. Jeg har faktisk to. Det var fordi, jeg fandt. Eller jeg nakkede en zombie, og så fik jeg det. Og det samme med de her støvler her, dem har jeg også nakket fra en zombie. Så ja. Selvom vi har masser af iron til gear, så kører vi den lidt mere fancy stil her. Hvis man kan sige så. Så må vi have. Tre zombiehoveder. Ja, så er det måske lige før, vi skulle tage den her på, i stedet for. Kan man stadig godt have den her på? Hvis nu lige prøver. Så fucker det jo helt op, gør det ikke? Det ved jeg ikke. Zombiehoved i midten. Måske skulle man gøre det, at man alligevel lavede. Nu prøver jeg lige hurtigt at eksperimentere lidt her. Hvis jeg så den der af, tager det der plus lidt ekstra. Og laver en. Jeg har faktisk set, at man kan lave sådan her. Det så jeg på Aliens video. Jeg ved bare ikke helt, hvordan. Det er ikke en Minecraft, jeg vil lave. Skal vi lige prøve igen? Ej, det er lige meget. Vi har den her. Nu
gør vi det sådan her. Bum. Sådan der. Hvordan ser det så ud, hvis vi lige prøver at komme op og løbe rundt heroppe? Okay, vent lidt. Sådan. Hvordan ser det ud? Ja, ja, så er der Iron Helmet på. Okay, den fucker lidt op, når jeg croucher. Ja, sådan er det vel. Jeg synes, vi skal gå på opdagelse i næste video herindefra. Fordi jeg tror, at den her video, den er ved at være lidt lang. Jeg har forklaret rigtig, rigtig meget omkring, hvad det går ud på og sådan noget i den her video. Så den her video, der fik vi måske ikke lavet så meget. Vi fik lige startet det kort op og sådan. Og fortalt lidt af vores de planer, som jeg måske har tænkt mig lidt. Wow, spawnede den der, eller hoppede ned i hovedet på mig? Okay, vi må hellere gå ned under. Hernede. Bum bum. Vi skal også have mere plads hernede. Selvom det så bare er midlertidigt. Men ja. Det var i hvert fald starten på min serie herinde fra. Det er en ny serie på min kanal, som jeg, hvor jeg spiller herinde. Så jeg håber, at I vil tage godt imod den. Og ja, jeg håber, at I vil glæde jer til næste episode, hvor vi måske tager på opdagelse. Laver lidt på vores base og sådan. Så ja, glæd jer. Det skal nok blive fedt. Så ja, jeg har ikke rigtig andet at sige end tak fordi, at I har set med på den her video. Jeg håber, at I kunne lide den. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.